Jamen, det startede jo egentlig lidt med, at jeg synes det var lidt kedeligt, det rap, vi lavede nogle gange til grisene. De tog det med sig, og så gik de og tykkede lidt på det, og så spyttede de det der bolde ud, når det var lidt for groft. Og så begyndte jeg sådan at prøve at smide nogle salater ind til, når vi havde nogle rester, og jeg kunne se, at det gav jo voldsom aktivitet. Så jeg købte sådan en grønhøstersæt, som vi kørte rundt med, da vi var drenge i sukkerroerne. Og så gik jeg altid i gang med at grønhøste kålene, som var skåren. Der er nogle blomkålsruder, der for eksempel bliver stående tilbage, fordi der er gået uger med dem, eller de er for små. Og så prøvede vi at give grisene, og det har givet nogle gode resultater. Og vi kan også se, at de har jo en fantastisk lyst til at spise det. Mit fodreforbrug er faldet, og det betyder jo enormt meget i de her tider, hvor vi giver rigtig mange penge for fodret. Vores dødelighed er faldet med 1,5%. Vi havde lidt problemer engang imellem med halebid, og det har vi altså ikke set i næsten et halvt år nu. Vi har en del kål tilbage, der står, der skal skæres. Det kunne jo sagtens blive omsat i jorden. Ingen problem med det. Men det kommer jo også igennem grisen og kommer ud i gyllen og møget. Så har du recirkuleringen der. Altså gødningen er det helt store issue for en grøntsagsproduktion. Vi har både biogasgylde, og vi har vores egen gylde. Og det her det kommer lige med det samme. Så er planten fat i det, og det når ikke at synke væk i jorden. Vi henter det direkte, og bruger det. Og det har også gjort, at vi har en god jord, der er kulfiber i og det hele. Og så det gør, at den holder godt på vandet, og det er vigtigt. Så den dybdrøbsdal, vi har der, den er også guld værd for os.